shit all bad and stuff. Put my back up. Oops, the speed hit me up. Jeg op der. Jeg er træt der. Så sidder jeg og roer med det nu. Få det væk. Jeg har simpelthen en genvideo. Optager simpelthen en video. For en gang skyld. Jeg er ikke sikker med, at scenen er færdig. Jeg er ved at være træt og sådan noget. Det er det sikkert dengang, så nok der er så meget, der er så langt derop. Så på lige klokken 7 over 12. Der er 10 del video der. Jeg kan ikke finde ud af at stave til Leipzig, så jeg er nødt til at vente til at køre færdig. Lyden er vildt høj nu. Jeg har taget pølser til morgen. Og spise ravioli deluxe. Det er to pølser og to stykker ost. Jeg spiser det, mens der er ostebær. Den skal ikke ligge der er en bolle til morgen. Men der er mange kalorier i det der, så tror jeg, vi skal spise andet end det i morgen. Vi skal også spise sådan en æblemos. Så tror vi spiser den der til morgen lidt over middag. Så spiser vi kun den i morgen. Og vi skal også spise noget af det der tun. Ellers så må vi spise det med ketchup. Ketchup, rugbrød eller andet. Det er strykt meningen, jeg skulle køre så meget dag, men det var så lidt længere. Der stod kun der 100 km fra Leipzig til Berlin. Jeg ved ikke hvordan. Det var jeg på svaret nærmest til flere 100 km. Jeg har kørt 2 timer eller sådan noget. Nå, 100 km i timen.
Jeg synes, den er god. Det er en god, god bane. Men hvis der ikke er storm nok på, så er der storm der. Så lad os slå igen. Så klokken er halv et nat, jo. Vi har faktisk en game video, der optager. Lad os fortsætte. Vi kører alt for langsomt nu, men jeg er træt, jeg kan ikke overskue det her nu. Så jeg vil bare trille det indtil den er der i Berlin. Jeg skal ikke køre 200 km i timen nu. Jeg ved ikke, hvornår jeg skal bremse sådan noget. Jeg må opleve det her i morgen.